Goddag, goddag. Velkommen til Mani Bil. Så er det tid til punkt nummer... Hvad bliver det? Punkt nummer... Jeg lige holde stille her. Punkt nummer 7. Changing your mind is a sign of intelligence. Og ja, den kan jeg også godt skrive under på. Det bliver... Hvis man ændrer sin... Hvis man siger, jeg har tænkt mig at leve mit liv på den her måde, jeg har tænkt mig at tage den uddannelse her, jeg har tænkt mig at, og så videre, ikke? Jeg vil gerne være advokat, og så finder man ud af, jeg har ikke lyst til at være advokat. Men så er det lidt den, man står i den, lidt i det dilemma, synes mange nok, at jamen nu har jeg jo gået og sagt, at jeg er så forhippet på det her, og det skal nok, og det er skide godt, og så videre, og så er det måske ikke det alligevel. Så kommer jeg bare til at se ud, som om jeg er vælsindet, at jeg er svag. Det med at skifte retning, det bliver ofte eller nogle gange set ned på som værende, jamen, du har jo ikke styr på, hvad du vil. Du troede, du vidste den, det vidste du så ikke alligevel, eller sådan, ikke? Man vil gerne se ud, som om man har den der stoiske, jeg ved, hvor jeg skal hen, og jeg gør tingene færdigt, jeg stopper ikke midt i det hele, fordi nej, ikke? Nogle gange er det et tegn på, at man er det svag. Det kan ikke udelukkes. Men samtidig er det også stupidt at blive ved med af stolthed og hænge fast i det, man troede var en god idé. Hvis man troede noget var en god idé, og så kommer nogen og siger, ved du hvad, det her det er sgu nok en bedre idé, prøv lige at høre her. Så skal man være stor nok til at sige, ved du hvad, jeg tog sgu fejl, du har ret, jeg kan ikke vide alt. Jeg troede, jeg havde en god idé. Den her idé, den er bedre. Lad os gå i den retning. Og et eksempel, som Guy Kawasaki hiver frem, det er, at oprindeligt den første iPhone, da de udviklede den, der ville Steve Jobs ikke have nogen tredjeparts apps på telefonen. Det vil sige, hvis der skulle være apps på telefonen, så skulle det være Apple, der lavede dem. Og han sagde, at hvis de ville lave et eller andet, så skulle de gøre det igennem browseren, altså Safari. Og der var rigtig mange i Apple, som blev ved med at sige til ham, ved du hvad, det er en skidt idé. Det er en skidt idé. Det der med, at man kan mødes på en platform, og at der er, at det ikke kun er Apple, der skal sidde og lave appsene til telefonen, men at tredjepart kan byde ind med at lave apps, der kan køre på deres platform. Sådan så, at det er hele verden, der hjælper til med at styrke iPhones platform, frem for at det kun er nogle ganske få mennesker i Apple, der gør det, og at det er deres idéer til, hvad folk har brug for, at det er begrænset til. Og der var Steve Jobs, efter meget, meget tænd og snidsel, villig til at sige, okay, jeg tror, jeg er ret. Jeg tror, det er en god idé, at man kan lave apps til telefonen fra tredjeparts side af. Og det var også et klogt valg, fordi konkurrenter ville jo straks sige, ved du hvad, Android, det er åbent for alle. Lav nogle fede apps, som gør, at Android bliver federe, ikke? Og så med tiden, så vil Apple blive udkonkurreret, fordi de vil ikke have hele verden til at lave apps til deres telefon. De vil kun have Apple selv og være begrænset af Apples idérigdom, ikke? Eller mange på sammen. Ikke at det ikke er idérig, men der er forskel på, at man sidder 500 mennesker i en udviklingsafdeling, og så man har 500 millioner mennesker på verdensplan, som kommer op med alle mulige skøre idéer, ikke? Så det var et rigtig godt valg af Steve Jobs at sige, ved du hvad? Jeg tror sgu, I har ret. Det er mig, der er for stupid. Det er mig, der er for du ved, og holde på inden for hegnet og sådan, ikke? Der skal åbnes lidt op, sådan så vi møder verden med vores telefon. Og nu er det selvfølgelig meget centreret omkring Steve Jobs, men i al almindelighed er det nok en det, der får folk til, at det man foretager sig, den karriere, eller hvad fanden det nu er, man har, den kobler man med sin identitet, med sin forestilling af sig selv og en forestilling af, hvor fantastisk man er i en eller anden, på en eller anden måde. Ikke? Og hvis man så lige pludselig laver om på det,
så bliver folk sådan lidt, men kan du ikke finde ud af, hvad du vil? Er du sådan en, der pendler fra venstre til højre hele tiden, og du ved, ikke? Og ikke er til at stole på og sådan noget, ikke? Jeg kender det fra mig selv. Jeg har et lidt rodet CV i de senere år, som betyder, at folk de stiller altid spørgsmål omkring, hvorfor har du skiftet rundt og sådan noget, ikke? Og mit CV er også lidt mere rodet, end det optimalt burde være, ikke? Det er der ingen tvivl om, men det er sådan set også lidt underordnet her, ikke? Men hvis en eller anden person har været det samme sted i 30 år, så er der jo også noget andet, så er der nogle andre aspekter i det, at man ikke tør prøve noget nyt, at man bare gerne vil have det, man har, og så, du ved, bare lade tingene køre eller sådan, ikke? Og det er heller ikke nødvendigvis et tegn på, at man er fleksibel og har en eller anden form for, at man har udviklet sig i de år, vel? Fordi normalt så skal man udvikle sig og blive klogere på sig selv, og ikke mindst fordi, at man bliver hjernevasket som barn og ung til at være på en bestemt måde, så finder man ud af som voksen, det er jo slet ikke det, jeg har lyst til. Så der kommer nogle omvæltninger ind, uværligt i ens liv. Og hvis ikke der gør det, og det ikke afspejler ens liv, så ser det sådan lidt underligt ud, synes jeg i hvert fald, ikke? At et menneske ikke har prøvet at, du ved, søge ind i sig selv, og alle de her til at finde sig selv, og hvad hedder det alt sammen, ikke? Eller filosofere, som jeg gør, ikke? Så på den måde er det der med at kunne tilsidesætte sin egen stolthed over den idé, man har fået i forhold til en bedre idé. Det er også lidt en kunst. Det er lidt en kunst at kunne tilsidesætte sin egen og sige, den der person derovre har lavet noget, der er bedre end mig. Det kan jeg genkende fra mig selv, hvor jeg har altid haft sådan lidt en stolthed ved at være den, der får den gode idé, eller den, der i hvert fald tidligere, og at hvis der er en, der har fået en rigtig god idé, så bliver jeg lidt irriteret, både på mig selv, men også måske lidt på den person, der har fået en god idé, fordi jeg tænker, den idé burde jeg have fået, ikke? Sådan, men det er en bedre idé at sige, gå hen til personen og sige, eller sådan, måske ikke på den direkte form, men i stedet for at ligesom at lade det være en kamp, så lad det være et form for samarbejde. Fordi det kunne jo lige netop være den idé, der fik hele lortet til at køre, ikke? Det kunne være, det var den idé, der fik fucking skibet til at sejle 20% hurtigere, ikke? Og bedre, effektivt og sjovere og så videre, ikke? Så lad ikke andres idéer være en stolthedsknækkende ting, frem for at være noget, der er en konstruktiv platform at komme videre på. Så det var, hvad jeg havde. Vi ses næste gang.